Jamen, vi vil gerne sige velkommen til eftermiddagens Kender du typen? Velkommen. Ja, tak. Og vi har jo fornøjelsen af denne her eftermiddag, og selvfølgelig skulle gætte eftermiddagens hovedperson. Og jeg synes, vi starter blidt ud. Ja, vi tager en af de lette. Vi tager en af de lette. Det gælder jo faktisk om, at hele det her program udelukkende bliver på quizzer, hvor jer publikum, der sidder ved bordene, selvfølgelig kan gætte med. Aftens hovedperson får vi også inviteret med til lejen, som selv vil give hendes bud, give hovedpersonens bud på, om det er rigtigt eller forkert. Så første pointquiz, vil du præsentere den, Stefan? Ja, som I måske kan fornemme, så er vi ankommet til hovedpersonens arbejdsplads. Og der er det jo altid interessant, hvordan kommer hovedpersonen hen på det her arbejde. Og første valgmulighed præsenterer jeg. Ja. Første valgmulighed vil være, hvis man kan se i baggrunden, er jo selvfølgelig at komme kørende på en cykel, som på en eller anden måde ofte ser for stor ud til hovedpersonen, eller hovedpersonen er for lille til cyklen. Men der er hverken el eller andre hjælpemidler. Og hovedpersonen har udtalt, at hovedpersonen aldrig, inden hovedpersonen bliver 60, vil vælge el-løsningen. Det er valgmulighed nummer 1. Det er jo selvfølgelig, at hovedpersonen tænker i bæredygtighed, i grønne løsninger, og måske har tilmeldt sig en pendlerordning. Så vi har nu lige muligheden for at spørge, hvor jeg lige spørger jer om en ting. Har I nogle gange en hovedperson med om morgenen i bilen for at aflevere hovedpersonen her på arbejdet i en pendlerordning? Det har vi ikke, nej. Der bliver sagt nej. Så anden valg. Jeg vil sige, at hovedpersonen bor lige nøjagtigt ved siden af. Hovedpersonen bor lige nøjagtigt ved siden af. Så I det hus her. i det hus her. Så det blev et nej herfra. Tredje valgmulighed er en ladcykel. Må vi lige forstyrre jer et kort øjeblik? Er det sådan, at I nogle gange om morgenen, når I kommer i sted i skole, har en hovedperson med, som vi skal gætte, hvordan vedkommende kommer i skole? Der bliver tænkt, der bliver undersøgt. Vil hovedpersonen vælge en ladcykel? Hvad siger vi her? Det kunne godt være. Muligheden kunne være, at hovedpersonen er i en ladcykel på vej til arbejde. Ja, allerede nu ved vi faktisk en del om vores hovedperson. Hovedpersonen er ikke til deleordninger eller ladcykel, men rent faktisk altid kommer på sin lidt for store damecykel med hendes Cykelkurve? Ja, muskelkraft. Ja. Så måske man allerede har et billede af, hvem vores hovedperson er, men vi går jo selvfølgelig videre i quizzen og skal kigge på, hvordan er personen organiseret på hendes arbejde. Eller hvordan er hovedpersonen ikke organiseret på sit hovedpersonen. arbejde. Ja. Og der er det jo, der kan man jo måske få et billede af det ved at se ind i ved hovedpersonens skab. Godt. Så første valgmulighed er, at vi åbner skabet, orienterer os lidt, ser hvad der jo selvfølgelig er. Vi noterer os allerede herover, om det er til lipglossen, eller det er til den grønne eyeliner, eller der hænger i hvert fald nogle spejle. Hovedpersonen har lavet et system. Vi ved ikke lige helt, hvad det betyder. Så er der jo ellers styr på sagerne herinde. Vi ved, at det er vigtigt, at kasserne står, som de står lige præcis der. Ja. Der er system, der er labels, der er flag til fødselsdag, der er kridt, der er noget popcorn. De ligger ikke. Jeg tror, det er matematik-teammarkerens Ja, det må det være, fordi de ligger jo hverken skab. de ligger ikke i farver eller. Nej. Det synes jeg ud. Timer, som også er muligvis en vigtig del af hovedpersonens
arbejdsredskab. Ja. Ja. Ispinde. Nu håber vi, at vi har lagt alt Ja. på rette hylde. Ja, for pokker. Og vi er her. Pokalerne står øverst. Så hovedpersonen skab valgmulighed nummer 1. Altså valgmulighed nummer 2. Hovedpersonen skab ser sådan her ud. Vi åbner. Vil hovedpersonen have et skab, hvor der er der selvfølgelig lidt af hvert. Man kan da sige, at der er der lidt hist og pist. I skabende blyanter ligger der papir, sakse, billeder, niveau 1. Der er selvfølgelig en mobilkasse, der er lidt julepynt. Jeg tror, at det er matematikværksted, der har været i gang, måske det tænkende klasserum. Anført af 2 samarbejdspartnere her på en stedet. fin kortsamling. Ja. Og selvfølgelig kunne det være hovedpersonens penalhus, der ser sådan her ud. Det er valgmulighed nummer 2. Jamen, vi undersøger valgmulighed nummer 3. Om hovedpersonens skab er dette. Så vi skal lige bagom. Vi åbner og kigger lige. Ja, hvad har vi her? Der er lidt af hvert. Der er, vi kender den, op fra badeværelset. Sangbogen er klar. Der er ekstra eksemplar. Og kunne det være hovedpersonens skuffer, vi er i? Ja. Det var hovedet. Det er lille madpakke. Der er lidt af hvert. Valgmulighed nummer 3. Var det plus-plusser? Var det plus-plusser? Vi kigger lige. Der var en plus-plusser. Valgmulighed nummer 3. Så når hovedpersonen har haft en klasse til at tegne i billedkunstlokalet, og der har været forskellige elever, der har siddet og gjort deres bedste, skal vi huske på, så har vi 3 tegninger, som hendes 5. B, primært Ida Buster, har tegnet i dag. Tegning 3 blev aldrig helt færdig. Sådan er det jo sjældent, når man skal gøre sig utrolig umage. Derfor ser man også nogle gange, at hovedpersonens klasser faktisk skal sidde og spise over i billedkunstlokalet, og faktisk aldrig komme ud og få frikvarter. Tegning 1 kunne også være en valgmulighed. Tegning 2 en valgmulighed. Så nu er det jer her i eftermiddag, der har opgaven at gætte, hvad for en tegning vil vores hovedperson naturligvis fremhæve af de her 3. Jamen, ja, så er vi da klar her igen, for nu er det jo så, at vi kommet til 4 point quiz. Ja, 4 point quiz. Vi tror, det er 4 på højeste blik. 4 point quiz, vi er i gang med. Og undskyld forvirring. Hovedpersonen, vi er glade for, at I stadig vil gætte med, og stadigvæk er der. Vi sætter os ned igen. Hovedpersonen har en vigtig opgave her på sin arbejdsplads, nemlig en stor passion og en stor glæde ved at lære de små 0. klasser kunsten at læse. Og hovedpersonen
har jo også været igennem det nogle gange. Og det man skal gætte i denne her pointquiz er, hvordan hovedpersonen og hovedpersonens teammakker. Nej, ikke teammakker på den måde, årgangsmakker. Ikke teammakker. Årgangsmakker har valgt en ny. lærer. Ja, en ny, ja. En ny Kan vi ikke måde sige en at- ny metode Jo. og lære at læse? Ja. Har hovedpersonen valgt metoden Søren og Mette-metoden? Altså, vi åbner Søren og Mette, hvor vi jo klassisk kender det. Jeg kan lide at regne. Det var heldigt. Det var valgmulighed nummer 1. Nummer 2 metode at lære vores små nulter er denne. Mor har næsten ingen kræfter. Da Nasana lægger pennen i hendes hånd, triller den ud mellem hendes fingre. Du er nødt til at skrive, gentager Nasana. Mors arm ryster. Jeg hjælper dig, hvisker jeg. Jeg lægger pennen i hendes hånd, holder hendes fingre sammen om den og hjælper med at føre. Alle skal nu fuldstændig skrive det ned. Lydret som ikke lydret. Gå på månen. Sammensatte ord, vokaler. Husk kort vokal og lang vokal. Metode nummer 2. Ja, er det nummer 3 at lære at læse med lyde? Og det kan man jo ikke andet end, at man kravler ned i sin hule og finder nogle ting frem. Og så wow. Ja, er det på den måde børnene på hovedpersonens arbejdsplads lærer at læse? Det kunne jo være, at selvom vi har haft 4 ledetråde, at det er lidt svært at gætte eftermiddagens hovedperson. Så her kommer nogle få stikord, som måske kunne bruges som en ledetråd i, hvem vi jo selvfølgelig er. I alle sammen skal gætte i dag. Selvfølgelig er der ikke hjemme på kontoret, så vi har lige fået fat i en ny. Christian, Ja. kan du hjælpe os med at sætte 3 ord på den person, som vi skal gætte her i eftermiddag? Yes. Kun 3 ord om den person, du må gerne kigge ind i kameraet, som skal gættes i eftermiddag. Altså, jeg skal ikke sige det, der stod på skiltet. Nej, du skal sige, Christian, det er godt du spørger, du skal sige 3 ord. Ja. G-skål, blond og store læber. Tak for det. En ledetråd, hvis det har været svært at gætte eftermiddagens hovedperson, så kan man da lige spidse ørerne og være med her. Så Vinnie, kan vi lige få din hjælp? Ja. Vi har simpelthen brug for, at du bare kort og præcis siger 3 ord om den person her. Og du må også gerne kigge ind i kameraet. Diktator. Voldsparat. Har få venner. Vi siger tusind tak og håber, det er med til at give et indtryk af, hvem vi har med at gøre i dag. Ja. Marlene, tror du, det var okay, eller hvad? Ja, jeg synes faktisk, at det gik okay, men der var selvfølgelig også, når man lige tænker over det, så kunne vi jo også have gjort det lettere for folk. Måske. Tror du, de synes, det var for svært at kende, hvem hovedpersonen var? Ja, det kunne godt være, at de var... Altså, da de så de plusser inde i den skuffe der tror jeg, at de var lidt i tvivl. Men jeg tænkte faktisk også, der er også ting, vi har glemt at få med, Stefan.
Altså for eksempel, så synes jeg det der med, at når Mette hun deler en roman ud, man skal læse i klassen, ikke? Man må ikke læse foran, man må ikke læse bagved, man må ikke læse mellem linjerne, man må ikke kigge på bagsiden, man må ikke se, hvornår den er udgivet. Altså, undskyld mig. Men hvis det er, man gerne vil skabe sådan lidt nysgerrighed til, hvad det er for en roman, og man indsæt må. Ja, men omvendt, så tror jeg det. Ja, men måske nogle gange bliver nysgerrig, fordi man faktisk... Fordi man ingenting må. Man må faktisk det er ingenting. strengt forbudt. Ja. Og så synes jeg også, det ved ikke, om du har tænkt på, du har også været på lejr med hende, har du ikke? Jo, altså det der med, at man skal være heldig. Altså, hun aner ikke. Hun ved, hvad navnet er på, hvor vi skal hen, men hun aner jo ikke, hvordan vi finder derhen. Hun aner ingenting. Og altså, det, der også er lidt underligt, det er, at hun heller ikke kan bruge Google Maps. Altså, et er jo ikke at vide det, men man ved heller ikke, hvordan hun bruger det. Nej. Skulle vi have haft noget med det også? Ja, altså... At vi sådan på en eller anden måde skulle have haft en pointquiz, hvor... Altså nu, det der med, at hun kan spotte, når nogen er ordblinde og sådan på den måde, ja, men det er, også det er jo underligt, faktisk en del af det at spotte, om nogen er talblinde, det er jo, om de kan finde vej. Så præcis. jeg ved faktisk ikke, om Mette er Tror du egentlig, Mette er talblind? Tror du, dig og Nana skal teste Mette, om hun er talblind? Det kan godt være, at det er den første matematikvejleder-opgave, vi får der. Ja. Men så tænker jeg også, vi havde jo egentlig også snakket lidt om vi skulle have noget med klippe-klister der. For hvis vi nu også lige skal prøve at ramme det, hvad kan man sige, noget af det gode med det gør, så er det da faktisk også at stå for det. Ja. Men så skulle vi have lavet sådan en intro-video, hvordan hende og nogle gange Susanne, Pia og Sabine og hvem der ellers har været med. Kunne vi overhovedet have lavet det lige så godt? Nej. Kunne du se altså, vi har jo brugt utrolig lang tid på at tænke over, hvordan kan vi det? Ja. Altså, hvordan kan man lave noget omkring klippe-klister dag? Ja. Det skal du lige have hjelm på. Jamen, er vi ikke på vej hjem? Jo, vi skal jo tage hjem af. Og jeg synes også, der var noget mere, vi glemte at få med. Formodentlig. Altså, jeg synes... Men synes du, de der underbukser, vi fandt inde i hendes skab, og de der tenabind... Ja, det kunne man godt have lavet noget sjov ud af også. Skulle vi faktisk have taget dem med, eller var det godt nok, vi ikke tog dem med? Ja, det var godt. Jeg tror, det var godt. Jeg er glad for et kort og lang vokal. At kort og lang vokal gå på månen. At det var med. Okay. Jamen, så... Jeg synes, at overordnet, så rammer vi den meget godt. Ja. Tror du, Winnie var træt af, at vi filmede hendes skuffe? Ja, nej. Godt. Jeg synes, hun tog det meget pænt. Så vi er kommet i mål. Vi er i mål. Tak for i dag, Stefan. Vi ses i morgen. Vi ses. Jamen, velkommen til eftermiddagens Kender du typen? Tak, jeg er glad. Og hvad hedder du? Vi laver bare noget pjat. Vi kommer